Nice! Kom nu! Jeg drømmer om at blive verdens bedste til Counter-Strike. Vi har vinder af DM! Danmarks mesterskabet i Counter-Strike! Jeg er 15 år, og de fleste forventer, at jeg tager på gymnasiet efter 9. Men det er måske ikke det, jeg selv ved. Det er vigtigt, at man får sådan en uddannelse, Martin, det må jeg altså sige. Uddannelse er en vigtig ting, men Counter-Strike er sådan et stort gennembrud lige nu. Det kan jeg godt forstå, men hvad så, når du er blevet 30 år? Hvad så? Jeg har givet mig selv et halvt år til at finde ud af det. Men jeg ved det ikke lige nu. Jeg har spillet Counter-Strike hele mit liv. Jamen, jeg er jo gået fra det her til, at det bare har været min hobby, hvor det nu går hen og bliver arbejde. Ja! Det er sindssygt, det der. Og det, jeg ved ikke, det er ikke sådan, som om det er rigtig gået op for mig, men for jeg synes, det er lidt surrealistisk, at jeg får penge for at sidde og spille computer. Han ramte tonen. Det er pissefedt. Da vi vandt Danmarksmesterskabet, der gik det bare virkelig op for mig, da jeg smadrede de andre hold, bare hvor god jeg egentlig var. Det var ligesom lige der, jeg fik godt billede af, at jeg kunne virkelig godt kunne komme langt med det her. Prøv her, boys. Indtil vi har vundet den her kamp, ikke? Sæt nogle aftaler op, koordinere ting med hinanden, time det, flash for hinanden. Lad være med at spille for jer selv. Lad os bare spille sammen og lukke den her kamp. Han er et af verdens største talenter og en af de spillere, der kan gå hele vejen og blive verdens bedste. Det var ret surrealistisk at stå der som blot 14 år og have vundet så mange penge og slået så gode hold. Og man bare slog dem virkelig overbevisende. Det var super fedt. Kom, hop, hop. Måler gang igen, prøv. Jeg drømmer om at blive verdens bedste og komme verden rundt. Og komme ind på den helt store scene. Jeg kan super godt lide at gå i skole og være sammen med ens venner. Det er super fedt. Men jeg vil da blive skuffet, hvis jeg ikke om 5 år sidder og spiller med blandt de allerbedste. Det er da helt klart det er mine forhåbninger. Hmm.